Langt de fleste danskere kender Novozymes. Men det er måske de færreste, der ved, at Novozymes har flere end 7.000 patenter. Grundlæggende så er vores teknologi går ud på at arbejde med det, vi har ude i naturen. De små enzymer, der ligger i naturen. Små molekyler, der medvirker til naturlige processer. Har vi arbejdet med at bruge industrielt, det vil sige ikke i den farmaceutiske verden, men ud til at lave nogle bedre, mere effektive processer. Det minder mig om en historie fra min ungdom, hvor der var tilsat enzymer til et vaskemiddel. Husk de blå og røde enzymer, noget af den stil. Er det det, vi snakker om? Ja, det er jo et af vores store forretningsområder, hvor vi har en unik teknologi. Man får tilsat vaskemiddel, så det bliver et mere effektivt produkt, så man også ved kold temperatur eksempelvis kan få en dejlig, ren skjorte eller trøje. I brød eksempelvis har man tit enzymer, der gør, at man kan have et meget blødt brød, som ikke bliver meget hårdt efter bare at have haft et par dage på bagen, så at sige. Det er også enzymteknologi, der gør, at vi kan have frisk brød flere dage. Det er også enzymer, der er patenteret, som gør, at vi har kunnet investere i den forskning, der skal til for at lave ny innovation inden for de her områder. Hvad er forskellen på det, I gør i dag, og det, vi kommer til at gøre, hvis beslutningen bliver at tilslutte os den fælles europæiske patentdomstol? Man indgiver selve patentansøgningen med posten til en sagsbehandler nede i det, der hedder den europæiske patentorganisation EPO i München. Dernede sidder de så og behandler patentansøgningen og ser, om der er nogle andre, der allerede har lavet opfindelsen før dig. Under antagelsen, at man har lavet en opfindelse, og de accepterer det, så i dag så får man så at vide, at den er god nok, så må du gå ud som opfinder, som virksomhed, og opfylde de nationale krav bagefter. Det vil sige, at hvis du skal rundt i hele Europa, kan det være 25 forskellige formalier, formularer, oversættelseskrav, du skal opfylde, gebyrer, du skal betale. Med enhedspatentet ændrer den anden del af den her proces, så snart de i München har kigget på patentet og sagt, den er god nok, så er den gyldig i alle de lande, der har tiltrådt den her ordning. Så undgår du at skulle ud i alle de her nationale lande, finde ud af, hvad for nogle formalier, du skal opfylde, lave dine oversættelser. Så der er både en byråkratiseringsbesparelse og selvfølgelig en omkostningsbesparelse i det. Og det andet væsentlige, man ændrer ved den nye ordning, det er muligheden for så eventuelt at håndhæve sit patent. Hvis man har fået sit patent udstedt, og der så er nogen, der vælger at bryde dit patent, tage din opfindelse og prøve at kommercialisere den, så skal du i dag i de enkelte domstole, i de enkelte lande, håndhæve dit patent. Der har man med den nye ordning en proces, hvor du siger, det kan du gøre én gang for hele Europa. Så hvis du vinder det for vundet sagen mod den krænker, der er i et land, så skal du ikke gentage processen i hver enkelt land, den her inkriminerende part går ud og prøver at krænke dit patent. Og det er en stor lettelse, hvis man skulle være i den uheldige situation, at man skal håndhæve sit patent. Med 7.000 patenter, så kan man regne ud, at I selvfølgelig sikkert har været i mange retssager. Hvad er det for nogle processer, der går i gang, når I skal forsvare jeres patenter? Selvom du har det samme patent, den samme problemstilling, så kan du have dine retssag kørende i England og i Tyskland og i Danmark og i Sverige, og så kan der komme forskellige afgørelser, fordi det er ikke altid så sort og hvidt, så man kan godt have en fortolkning, der går hver sin vej, og så har du altså et relativt kaotisk situation. Altså personligt, det er der, hvor jeg ser den helt store fordel ved den her ordning, det er for de små og mellemstore virksomheder. Vi støtter det som stor virksomhed, men det er der, hvor du virkelig kan gøre en forskel, at du har en mindre virksomhed, der, hvis de nu har fået udtaget deres patent, kommet igennem byråkratiet, som de måske nok kan overkomme, og så kommer der en stor bulldozer af en international virksomhed, som bare tager deres opfindelse og kører dem over. For du har desværre virksomheder, der simpelthen kalkulerer med, at det er der så store omkostninger ved at håndhæve, og du vil ikke kunne retfærdiggøre investeringen i dyre advokater i alle mulige lande, hvis du kun er en lille virksomhed, der lige løber rundt. Så for den virksomhed vil det være alt afgørende, at du vil kunne sige, okay, jeg ved, jeg skal investere én gang i et land, men så ved jeg også, at jeg har klaret mig i Europa.